Forestil dig en kvinde, som føder sit barn. Er hun dansk? Ser du hende få hjælp til fødslen? Er hun etiopisk? Ser du hende føde alene? Smerten og tab og kontrol er ens for dem begge. Forskellen er bare, at i Etiopien kan fødslen blive en kamp på liv og død for både mor og barn. Maternity Worldwide arbejder på at hjælpe den etiopiske mor med en sikker fødsel. Mere end 6.000 kvinder er blevet reddet fra at dø. Hjælp os med at redde flere mødres liv. Støt Maternity Worldwide.